PT er i gang med at være ude og stande op paddleboardet, som er noget, som rigtig mange lokale og turister kommer hernede for at prøve, hvilket er super sjovt. Og som I kan se, så er vi rejseleder, vi er altid til at komme i kontakt med, så Johanne, hun er selvfølgelig også servicetelefonen med. Det er klart. Så vi tager den også herude fra. Det ringer bare. Kom ned og måske selv prøve at paddleboarde eller nyde den her lækre strand, vi altså også gør det ved, som er nede i Kualeko. Ja, og så har vi Sofie, der lige kommer bagved. Der er rigtig god stemning hernede, så vi håber, at vi lige kommer ned og siger hej. Hej!